Jusrevyen præsenterer Chris og Studiegruppen. Det er Anne. Godmorgen, Anne. Det er Chris. Hej Chris. Jeg ringer for at sige, at der er noget, der ikke kan lade sig gøre med studiegruppen i dag, Anne. Og hvad er så det, Chris? Jeg kan ikke være der i dag, Anne. Jeg har et andet ærne, eller... Nej, jeg kan ikke komme, fordi jeg er i Spanien, Anne. Hvad fanden laver du i Spanien, Chris? Siger du, Anne, jeg fik mulighed for at være matador i de her tyrefægtningsarenaer, og jeg tog imod tilbuddet for du ved, hvor fedt det vil se ud på mit CV, Anne. Jamen Chris, hvorfor skulle det se fedt ud på en jurastuderendes CV? Anne, det ved du, der ser fedt ud. Ej, prøv at høre, Chris. Du har lige sendt mig et Snapchat fra dit kollegieværelse, og der ser du altså The Office med din kat på skødet, og så har du lavet et hashtag, hvor der står, jeg hader min studiegruppe. Anne, nu kommer jeg lige til at kigge ud af vinduet, og der står en lille næredreng ude i min have. Han er ingen mor og far, han er helt slank, Anne. Chris. Det er rigtigt, Anne! Nu er jeg nødt til at blive hjemme og give ham noget omsorg og fodre ham med Toblerone. Chris, det har du sgu da ikke råd til. Med din SU kan du næsten ikke engang fodre dig selv. Altså, jeg ved, du spiser minutnudler 3 ud af 4 gange om ugen. Så hvordan har du tænkt dig at fodre den lille dreng med Toblerone? Jamen, Anne, der er også noget andet. Hvad, Chris? Jeg har fået en af kæresten, som var sammen med mig hele tiden. Hvad? Altså, du får jo aldrig en kæreste. Ved du hvad, du er her om 10 minutter. Lav noget kaffe, Anne, så er jeg der om 10 minutter. Du kan selv lave din kaffe, Chris. Okay, hej.